I 4-stjerners rejse drager 4 kendte danskere ud i verden for at give hinanden en skøn rejseoplevelse og en eksotisk middag. Hver dag skifter de til at arrangere en spændende dag for de andre og slutte af med en lækker, lokalt inspireret 4-stjerners middag. Fantastico! Og som sædvanligt så vil kokken Thomas Rode kommentere og give gode råd om mad og madlavning under fjerne himmelstrøg. Om en halv time. Hvem arrangerer den bedste dag og den bedste middag? Hvem får flest point? Ja, det bestemmer gæsterne. Og vinderen får æren, en rigtig flot præmie og en billet til den forrygende finale. Det skal jeg også se. Dagens vært er Hanna fra De Unge Mødre. Og hun inviterer til kamp mellem drengene og pigerne i LaLandias badeland. Nicky, han har sagt til mig, at han er vild med vand. Og det passer den tidligere elitesvømmer Nicky rigtig godt. Maden viser sig også at være lidt af en udfordring. Er du sindssyg? Både at lave og at spise. Spejlægget og spejepølsen skulle have været varmt. Så velbekomme, nu er der serveret endnu en 4-stjerners rejse. Hanna, har du været i LaLandia før? Ja, jeg har været i LaLandia, men det var så i Rødby. I Rødby? Så jeg er lidt spændt på at se, hvordan det bliver. Hanna Melissa Ginnick blev for alvor kendt i Kanal 4's hit-tv-serie De Unge Mødre, hvor man følger med i 18-årige Hannas liv som ung mor til datteren Cecilia, som hendes kæreste Max overgår på 19 år også hjælper til med at passe. Hanna er til daglig i aktivering, men planlægger at tage en HF på VUC til sommer. Den værste ferieoplevelse, det var nok, fordi vi var nede og besøge min far, og min mor og far, de kunne ikke rigtig sammen, og så blev vi nødt til at tage på hotel. Brian Nørremark er 28 år og kendt for sin tid i single-liv som den lidt nørdede IT-udvikler på jagt efter kærligheden. Han er især husket for sine særlige madvaner, fordi han i flere år som single levede af rosiner og havregryn. I dag har han fundet kærligheden og kilden til bedre mad. Brian er gift med Bettina, og sammen har de søn Benjamin på 7 måneder. Jeg har bestilt Kilimanjaro, jeg har været på Machu Picchu i Peru, jeg har været på Zanzibar og set pyramiderne og alt sådan noget. Så det er de fede ting. Reality-stjernen Nicky Hoffman er kendt for sit talent for fest og bramfri bemærkninger. Han tonede første gang frem på skærmen i Paradise Hotel og gør nu kvinder mundlarme i reportageserien Single-liv. Nicky er uddannet VVS'er, bor i Middelfart og træner vægte nede i centret hele 5 dage om ugen. De fleste steder, jeg har været, det har været sydpå. Og så har jeg været på skiferie nogle gange. Men jo, jeg er fuld og hygger mig så godt jeg kan, når jeg er på ferie. Melissa Nete Plov blev kendt i hitserien De Unge Mødre. Her følger vi blandt andet med i 21-årige Melissas liv og hendes dagligdag, og de op- og nedture, man kan komme ud for som ung mor. Hun bor sammen med sin dejlige søn Joshua, og hun kan bryste sig med, at hun lige har fået et nyt job som IT-kundeservice-supporter hos Logica. Hvis jeg helt selv kunne vælge, så skulle jeg på den ultimative shoppingsferie, charterferie, hvor jeg bare skulle ud og bare ikke tænke på noget som helst, og bare bruge løs af alle de penge, jeg ikke har. LaLandia ligger et stenkast fra Legoland og lidt uden for Billund by, men blev oprindeligt opført i Rødby for over 20 år siden. Her har de taget imod feriegæster og har rigtig mange tilbud til både børn og voksne. Piger og drenge, så er til Billund. Billund ligger som bekendt i Jylland. Jylland er kendt for en masse dejlige ting og sager, specialiteter, gode råvarer og egensretter. Lad os se, hvad I finder på at hive frem fra den jyske muld. Hanna, du er jo vært. Kan du fortælle lidt om, hvad der skal ske i dag? Det kan jeg i hvert fald, Peter. Det er vildt og udfordrende, og det er noget, der kan sætte pulsen i gang. Og når man er i LaLandia, så kommer man ikke ud over at prøve at vande. Jo, kan jeg vide, hvad hun har fundet på herinde? Ja. Jeg tror, vi skal bade. Tror du det? Det har jeg altså sådan det her. Hej. Velkommen til. Er I spændte? Helt vildt. Det ser spændende ud. Ja, jeg har glædet mig hele morgenen. Du vil ikke snakke om det. Nej, jeg har ikke snakket om det. Er du frisk og parat? Ja, altså jeg havde frygtet, at badetøj det skal bruges udenfor, så bare det skal bruges indenfor, det er jo fantastisk. Du har nogle forskellige farver der. Ja. Hold, ja. Og så Vi er delt op i 2 hold. Mig og Melissa på hold, og Nicky og Brian. Yes. Jeg har valgt at dele holdet op meget klassisk, drenge mod pigerne. Hvordan kan det være? Jamen, bare for at se. Altså, jeg synes, det kunne være lidt fedt, hvis vi vandt over Nicky og Brian. Det går ud på, det er, at der er 5 poster, hvor hver post, det er et billede af mig, vi skal have fat i. Den, der får fat i flest poster, når vi er færdige, har vundet. Det hold, der vinder, får en præmie. Er I klar? Ja, lad os gøre det. Lad os komme.
Jeg håber lidt, vi skal bruge de der vandrutsjebaner. Jeg er ikke så god, hvis vi skal sådan nedenunder vandet. Det er jo bare at holde vejret, Brian. Vi skal op på rutsjebanen. Den vilde rutsjebane. Den der. Yes. I skal gribe billedet, når vi kommer ud. Hvert hold har en gang til at få fat i den. Okay, modtaget. Er I klar? Ja, vi skal lige her på. I skal have bandana på, ja. På hovedet. Super. Måske har vi en fordel så ved Brian, fordi han dyrker kun riddersport. Så det kunne være, at han var sådan lidt mere slap. Jamen, jeg tror ikke, hun havde vidst, at Nicky har tidlig konkurrencesvømmer. Hun havde måske tænkt, han er sådan en kæmpe stor brød. Han synker bare, eller sådan noget. Jeg er rigtig god til at svømme. Nicky, han har sagt til mig, at han er vild med vand. Så ham kan det ikke gå helt galt med. Jeg har svømmet i mange år. Jeg tror, jeg har svømmet i omkring 7, 8, 9 år måske. Jeg tror også, Brian han kommer til at kunne lide det. Det er stadig Melissa, jeg er mest nervøs for. Go for it. Vi skal nok vinde. Sådan der. Det er pigerne mod drengene, og vi håber på, at de er lidt tungere i røven end vi er. Jamen, that's a spirit. Ej, det ser sjovt ud. Jeg vil med! Sådan der. Pas på, hold fast, god tur! Det er svært på billedet. Hold kæft, det er svært. Ja, men det er fordi, I er så store og klodsede og voldelige. Held og lykke. Var det for svært? Det er fandme der højere op, end jeg lige regner med, mand. Den er jo... Jeg har sænket den der i køen der. Hvad med dig, Brian? Kunne du ikke nå? Nej, ikke helt, men jeg havde nok også regnet med, at det der billede, det hængte sådan lidt mere fast, siden jeg kunne have hapset. Få en rejs dig hurtigt op på knæene. Og flyv det op på knæene. Og så bare op. Det bliver vi nødt til at prøve. Okay. Frygter I pigerne, at tror I, de er bedre end jer? Nej. Altså, det håber jeg kraftedeme ikke, de gør, altså. Og så er det fandme næsten pinligt, mand. Der er et hoved højere end dem begge to, jo. Jeg er virkelig spændt på, hvad der kommer til at ske. Lad os se. Ja. Hvad så? Åh nej. Hvad sker der? Nej, I sidder fast. Den er sat sig fast. Jeg puster. Sådan der. God tur. Hvor lang tid er det vandet, mand? Nå, men så er de ikke kommet ind nu. Nu kommer det. Nu kommer der for meget vand. Ja, den får de fandme ikke. Ej. Sådan der. Godt gået, piger. Lort. Gjorde det ondt, da du slog den ned? Slog du dig, Melissa? Det kunne du ikke mærke. Og jeg flækkede nej. Nu er om vi skal op på knæerne og stå. Det er sindssygt, hvad jeg ryster. Elisa, hun er en dårlig vinder jo, fordi hun kan jo godt lide at skal hen og se her, gutter, og alt muligt, ikke? Og den har jeg altså lige set, at vi stod 0-0 der. Jamen altså, man må gerne vise, at man er glad, når man har vundet. Det synes jeg helt sikkert. Det gør jeg da også selv, men skal ikke rende rundt, og, som de gjorde i dag. Jeg synes, de var... Melissa, hun var lidt for meget på et tidspunkt. Så står det jo 1-0 til pigerne. Ja, desværre. Der er 4 udfordringer endnu. Ja. Ja. Skal vi gå videre til den næste? Ja, Yes, lad os gøre det. altså. Det bliver vi da nødt til, mand. Det, der så sker nu, er, at vi skal ind i en grotte, hvor der er en pool. Nede på bunden af den pool, der ligger et billede og kun et. Så er der 2, der skal konkurrere om at finde billedet på bunden. Men hvem af pigerne og drengene skal dyste? Altså, hvis vi skal svømme under vandet og samle et eller andet sammen, eller sådan noget der, det er god til. Det ser ud til, at det er Melissa og Nicky, der skal en tur under vandet. Kom så, Nicky! Der var det lige vidt ind på vores bedste mand, hva'? Ja. Fra 0 til 100 på 5 sekunder i vand. Sådan, Nicky. Lykke. Tak for konkurrencen. Ja, det er godt. Inden jeg sådan havde nået at tage mine første 2 skridt, så var han faktisk henne ved billedet.
Og jeg kunne absolut heller ikke komme ned til det eller noget som helst. Så den vandt de. Ja, altså, jeg tror ikke, jeg kunne have været sammen med en, der var bedre. Altså, han var stor som et hus og tidligere elitesvømmer. Så. Han var glad, og han var hoverende, og så havde de jo allerede sejren i øjnene. Vi skal hele vejen over. Vi skal have fat i billedet, der hænger derude. Hvis man får billedet, og man ryger i vandet, så mister du billedet. Okay. Er I klar? Ja, det kan jeg godt gøre, Nicky. Det er i orden, det gør du bare. Og jeg gør det. Er det i orden? Kom så. Hold fast, hold fast, hold fast. For helvede. Du kan godt. Kom nu. Fald nu i. Hold fast. Sådan. Ind i munden eller BH'en, et eller andet. Videre. Kom, kom, kom. Du kan godt. Du er næsten over. Du er lige ved at være der. Det så ikke svært ud, men jeg er helt sikker på, at jeg ville synes, det var svært, hvis det var mig selv, der var i den. Nej. Nå. Yes. Det klare den der. Ja, det gør jeg også lige. Jeg synes, jeg godt gjort, for jeg kom jo igennem. Jeg klarede udfordringen. Jeg troede ikke, hun ville kunne klare den. Men det troede jeg heller ikke, Brian, hvis jeg skal være ærlig. Husk, der er ikke tid på, så er der ikke travlt, jo. Nej. Så Brian, så slipper du bare med begge hænder. Stille og roligt. Tag det roligt og hold fast. Bare slip med hænder. Du skal bare bruge begge hænder til at få billedet af. Prøv at springe klogere. Hop op på næste. Hold nu kæft. Nej. Men du, nej, det går ikke, det der. Du ser kikset ud. Kællingerne, de snakker for meget. Du ligner også ikke, der er vand. Yes, det er godt, det der. Det er godt. Kanon. 2-2. Det var ulækkert, man havde sat alle vejene. Lige om lidt så fortsætter konkurrencen, Jeg synes, det er, at man skal svømme på en halv meters dybde. og der bliver gravet til den store guldmedalje. Han fik i hvert fald vendt nogle kubikmeter sand. For både pigerne og drengene vil vinde. Jeg blev pisse sur lige der, faktisk. Se hvem der løber af med sejren, det er lige efter pausen. I LaLandia i Billund er kønnenes kamp i gang. De to unge mødre, Hanna og Melissa, dyster nemlig mod single-liv-drengene Brian og Nicky i en fugtig femkamp i badelandet. Så er vi nået til 4. konkurrence, og indtil videre står drengene og pigerne helt lige. Men Hanna, hvad går det her ud på? Vi skal ud og svømme fra en linje derover til en linje herover. Så skal du hurtigt op på kanten, bygge et lille korthus. Er I klar på det? Yes, jeg er i hvert fald klar, hvis det er mig, der skal svømme. Du gør det. Hvad? Du gør det. Gør det? Ja. Er I klar? Ja. Er vi kommet i gang? Yes. Her er så korten til korthuset, og de to deltagere står klar. Så gør det. Og her går starten til et spændende opgør. Kom så, Hanna! Gør det! Nicky svømmer, men Hanna hun går. Derovre! Nicky, du skal Klar til linjen! hente den hvide Og Nicky han er først inde ved kortet, men det er helt forkert tilbage igen. Han går tilbage igen. Jeg er først der passeret Nicky den rigtige linje, og nu gælder det om at komme tilbage til at samle korthuset. Nej, I smider! Jeg tager fingrene! Tag fingrene! Hanna, tag fingrene! Hvem har teknik til at samle korthuset? Det er noget med ikke at puste, ikke at trække vejret. Hanna har allerede lagt ud med den første åbning. Et hus er oppe hos Hanna, og Nicky kæmper. Der er for meget vind derovre. Det er måske igennem næseborene, der kommer meget vind ud der ved Nicky. Godt det der. Og han har allerede lagt tag på huset derovre. Det er helt fantastisk. En helt utrolig teknik. Hanna demonstrerer her. Korthuset er samlet. Og Nicky er ophidset. Jeg blev pisse sur lige der, faktisk. Jeg var gal, men jeg stod og kiggede på den stenvæg. Jeg tænkte, så ødelægger min hånd nu. Så jeg lod være. Jeg var sur lidt der. Det var jeg. Jeg synes, det var så ærgerligt, mand. Men det gik ikke. Jeg tror, det er ret svært at bygge korthus med våde fingre. Men han kom jo også først. Så han fik jo de kort, der faktisk var våde, og måske var de lidt svære at stille op ad hinanden, jeg ved det ikke. Ja, det var lidt dårlig undskyldning. Og så skal man lige tage sig tid og lige få tørret fingrene, du ved, og lige få pustet ud og alt det der. Der er jo slet ikke tid til det. Hun samlede det der korthus der på 0,5 mand, men det viser jo bare, at hun laver ikke andet end at drikke og spille ølspil. Nå. Nogle både lortekort. Ja. Jeg synes, det er, at man skal svømme på en halv meters dybde. Det var til grin. Hvad tænkte du, da drengene valgte, at du skulle konkurrere mod Nicky? Jeg var, nej, det klarer jeg aldrig. Men på den anden side, så kan det jo godt være, at en fodboldfinger ikke kun skyde med de kort der. Jeg synes, det var fedt. Jeg synes, det var så fedt. Det var godt, du gjorde det. Sidste først. Super. Kom.